Ja, wir gehen Sauna mit Wem. Ja, wir gerne gehen Sauna Sauna med mit min Wem. Og ven så er der ham Samuela, Samuela, der der gerne gerne vil vil nasse nasse for for mig mig og og Lasse. Lasse. Samuela Samuela vil vil nasse nasse smøger smøger for for mig mig og og Lasse. Lasse. Silke har en kæmpe diller, og hendes pussy killer. Jeg ved, du hader ham, Ja. babe. Jeg ved, han er klar, Babe. babe. Ja, det har reputation. Samtidig er en rapping sensation. Mono eller Prime? Crime. True True criminal. criminal eller Make it a Prime? crime. Hey. Jeg kan jo Ja, teksten. vi Sauna med Sauna, min min ven. ven. Jeg vil gerne Hjem. hjem. Sauna, min ven. Og så er der ham Samuela, Samuela, der gerne gerne vil vil nasse nasse for for mig mig og og Lasse. Lasse. Samuel op ud, så kom jeg for at have en dårlig start. Den vil jeg da hente under. Godt, jeg så klar. Jeg tog 12'erne i skole. Jeg vil hjem, sammen med min ven. Jeg vil gerne hjem, sammen med min ven. Og så er der ham Samuela, som er gammel Lasse, for mig og Lasse. Samuela vil Lasse, smøger for mig og Lasse. Silke har en kæmpe dealer, og hans pussy chiller. Jeg ved, du hedder den, babe. Killer! Killer! Åh, oh, det er tosset. Den er 24 centimeter. Hans pik, eller hvad? Åh, ja. Og hans pussy killer. Ved du, hvad er det, babe? Han er klam, babe. Så er der spillet tak i. Se du, jeg har mange til du også. Så jeg joiner dig på MSG. Mhm. Mountain Dew er lukket godt. Ja. Det er undervurderet. Mhm. Folk siger til mig, det smager bare rent sukker. Nej, har du prøvet at drikke rent sukker? Det smager rent sukker. True. Og ved jeg, har reputation, og jeg munker dig en nuki fluki. Men prøv. Like, ga ga boom, like with a bro, I'm trying to bend.
Who's trying to go make the friend? KG, God, man, Sam. I'm knocking the both of my hand. She for the hips, she trying to dance. Like, how many times did I send? Six? What? Or is a fiend? Back down, he got left for his mans. Mary, Pog, both of them bent. Ran through fifth, a pistol left. Then he sent up, that shit dead. Oh, I came from that. Do a little bit of ass how I get. Like, not that. He tried his best, like. Sidste game, tror jeg, men nok har jeg fået for nu, og så spiller jeg senere. Jeg vil hjem, savner min ven. Hvad siger du? Sidste game? Ja, sidste game, så tror jeg, jeg tager en pause. Altså for at spille, så lige hvor du callet så? Jeg kan godt snakke videre, hvis det er. Welcome to Summoner's Rift. Hvad står det der 11 for? Last hope. Last hvad? Last hope. 30 seconds until minions spawn. Jeg danser YouTube sidste håb. This body is just one of many. Hvem er du, support? Nej. Er du jungle? Ja. Okay. Jeg håber ikke vores kommer. Jeg håber vi tager den denne gang. Det var dig der vinder på at tage slut stream på en win. Minions have spawned. Hvor mange viewers er der på din stream nu? Vi har været helt oppe på 10 viewers i dag. Yeah. Men hvis vi vil høre, hvor mange der har set streamen. Jamen, det ser ikke, tror jeg, der. Der er 44, der har set den her stream. Shit. Det er da meget godt. Det er ikke dårligt. First blood. Nice. Det er for Lasse, eller hvad den der siger? Nej, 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 det er bare, det er fordi, der han med på sangen, ikke? Han er lidt bag, han er fødselsdag, så han svinder på, at han må tage lave sangen. Men Samuel er også en anden, så det hedder. Tak til Lasse, vi har mistet mange smøger på ham, Samuel er der. Ah, okay. Ja. Aggressivt. Oh my god! Easy dragon fruit of my life. An enemy has been slain. Samuel er ved Nasse. Smøger for mig er Lasse. Silke har en kæmpe diller, og hans pussy killer. Jeg ved, du holder den tilbage.
right where I want you. Pay no attention to the trap. An enemy has been slain. As expected. An ally has been slain. An enemy has been slain. I am the fire that cleanses the world. My abuse gift is the warm of the bottle Silke in his fucking charm. Oh ja. Snakke til Silke. Hva? Snakke til Silke, hun vil ikke klare det. Ah, ned igen. Kan du slå mig ihjel, slå mig ihjel, slå mig ihjel. Og der er Silke, der er med i musikvideoen. Ja, er det hende, der sidder på gyngen, eller hvad? Ja, med Lasse. Er det? Ja, det er Lasse og Silke. Nå, okay. De skulle lige have shout-out i videoen. Lasse har hørt den, han synes også, den er banger. This body is just one of many. Jeg får også vide, at det ser yngre ud.
Sagde du 26? Ja, 26. Okay. Ja, jeg ved godt, jeg ikke sidder lige nede på 26. Er det din far, der også er med på en video? Ja. Fuck, mand! Hvad fuck var det? Ja, jo, tusind tak. Shut down. An enemy has been slain. Det siger for mig, let's go, okay, vigtigt. Jeg er lukket i ligeglad med at dør derovre. Jeg har fået mine ting. Vokset op uden fucking mand for holdet uden stamp. Rampage. Let's go. Ah! Unstoppable. An enemy has been slain. Target marked. Exemplary. I will blaze a trail. An ally has been slain. En lille smule guld. Moms, moms. Åh, oh, der lige er lige ved pænden i mig. Det er ikke lige lidt dyrt at rulle pænden? Jo, men jeg prøver også at stoppe. Jeg er i gang med at prøve at stoppe, ikke? Det tager bare langt tid, ikke? An ally has been slain. Men jeg er ved at... Jeg tager en pause på 4 dage nu. An ally has been slain. Okay. Det er hvor mange dage, siger du? 4 dage nu. Okay. Ja. You have been slain. Efter 12 år i skole og gjorde sig klar, like grav, like. You change your bum. Oh, okay, jeg kan ikke smage, at du kan give 200 gold, like, did you forget? Rian Chuck is stabbing your neck, like. An ally has been slain. Turret plating will fall soon. I am the fire that cleanses the world. Hvor gammel er I egentlig? Jeg er 16. Okay. Eller bliver 16. Jeg bliver 16 lige om lidt. I går på gymnasiet, ikke? Nej. Skal I gå på gymnasiet? Ja. Okay, så næste efter sommerferien. Mhm. Har du gået på gymnasiet? Jeg har nogle angst at dele med, så jeg har aldrig været på gym. Hvad siger du? Jeg har noget, der er angst at dele med, så jeg har ikke, så jeg aldrig været på gym. Nå, ja, okay. Men det er sjovt nok, nej, mange der har søgt om erfarsinat til min video, så det er jeg ret meget imponeret over. An ally has been slain. Ja.
You have been slain. Guilty as... Shut down. Nick? Ja? Hvad arbejder din mor med egentlig? Det er sgu. Fuck, det er tilfældigt spørgsmål. An ally has been slain. Enemy killing spree. Your turret has been destroyed. Shut down. Rah-rah Blake, all them niggas is dead as a grave, like. Enemy killing spree. Your turret has been destroyed. Shut down. Shut down. Kom nu lidt, man. Oh, jeg sidder fedt. Er du galt, Purple Cane er klamt? An ally has been slain. Det er dejligt. Vi stokler her i bunden. After millennia, I am free. An ally has been slain. Hey, your team has destroyed a turret.
An ally has been slain. Shut down. Oh, det er seriøst god. Nej. Den ikke skal screenshot, eller hvad? Fuck, jeg gav mig hårdt. Jeg skal have YouTube, så det skal du. Their scars will be warning. Fuck, blå kæne er ulækkert. Eller lilla kæne. Your turret has been destroyed. Skal jeg screenshot, ikke? Hvor man, jeg ser YouTube, så det er det. Hvor man, jeg gabber. An ally has been slain. Unstoppable. Shut down. Maybe surrender. An ally has been slain. Your turret has been destroyed. Your team has destroyed a turret. I will blaze a trail. The Mingo Club. An ally has been slain. Jeg spiller lige en legend, så snakker med nogle seere, hvad det hedder, i baggrunden også. An enemy has been slain. Den der, det er lampe. Det er lampe. An ally has been slain. Okay, jeg tror også, vi skal tage nu, Chris. Enemy double kill. Enemy triple kill. You can't contain me, summoner. Enemy rampage. Thank you.
Kom igen. Du får måske et kill her. Du fik et kill. Oh ja. Yeah. Sådan. To. Slain. I am the fire that cleanses. Enemy double kill. An enemy is unstoppable. Yeah. No. After the game. Enemy rampage.